Vi møder din gamle klub Lyngby på mandag. Hvad bliver det for en kamp? Det bliver en spændende kamp. Det er altid med her i starten, at lige at finde ud af, hvor man står hen, de forskellige hold. Og alle er meget lige her i starten. Kom ud med masser af gejs og gå på mod. Og der er ikke så mange store forskel på holdene lige nu. Så det bliver en tættere og spændende kamp. Ja, netop det her med gejsten, det ser man jo tit hos oprykkerholdene i de første par kampe. Hvordan skal I håndtere det? Som vi gør med alle andre hold. Vi skal tage brødrene af dem. Vi har set på, hvad de er gode til, og analysere os frem til, hvad vores gameplan skal være. Og de har nogle styrker, men dem er vi også klar over, og skal sørge for at holde dem nede på et minimum af chancer. Og hvordan er stemningen i truppen her, efter det første nederlag mod FC København? Den er uændret. Vi led selvfølgelig et hårdt nederlag, og skulle egentlig have haft mere med på den kamp, men blev enige om mandag morgen, at det var en gammel ting, og nu er vi videre. Og det er også vigtigt, fordi at det var en god præstation, og det skal vi tage med videre. Og at være foran 2-0 mod mesterne, det er aldrig dårligt, så det skal vi have med, og hvis vi spiller på samme måde, så er jeg sikker på, at vi får skrabet en masse point sammen. Og nu var der 9.000 tilskuere mod FC København. Hvad betyder den der massive støtte, som fansene viser i øjeblikket? Jamen det er fedt, og det er sjovt at spille, når der er mange mennesker. Du kan mærke, at de er med os i alt, hvad vi laver, og den energi, vi spiller med, det er lige så meget fansenes skyld. De giver os så meget, og så vil vi gerne give lige så meget igen.